Okay. Nå ja. Så det handler om beregninger. Det tager jeg sådan. Jeg filmer det, ja. Så det her det er beregninger til mælkesyregæring. Jeg vil gerne lige spørge jer, hvad er det vi måler i sådan et? Ja? Så vi kan finde ud af syren, Ja. Mælkesyre. Fordi bakterierne, de gør sådan der, at hver gang at de tager en glukosemolekyle, så smadrer de den til 2 mælkesyremolekyler. Ja, og for hver af de her, ting, der får de 4 ATP-molekyler, de får energi ud af det. Nu har I lige lært nogle ting i kemi, så jeg vil gerne lige spørge jer. Er der en syre, som minder om det der, som I arbejder med? Ja. Eddikesyre, ja. Og ja. Så det her er den svage syre. Den ender på samme måde, ikke også? Så hvis man skal titrere sådan en svag syre, for det første, hvad er det, man titrerer det med? Kate? Ja, natriumhydroxid. Og hvad for en farveindikator vil I gerne bruge? Præcis. Så vi titrerer med natriumhydroxid og med fenolftalein. Godt. Det vi så gør, det er, at vi skal til at beregne koncentrationen af mælkesyre. I opløsning. Og det gør vi, fordi at det er jo en data, der er altså lidt nemmere at have med at gøre. Fordi det er jo lige meget, om I har 100 liter yoghurt, eller om I har 2 ml yoghurt. Koncentrationen af mælkesyre vil være på et eller andet tidspunkt den samme. Ikke også? Forstår I, hvad jeg mener? Så det er derfor, jeg vil gerne have, at I beregner koncentrationen. Så derfor, det I gør, det er, at I starter, inden I overhovedet putter yoghurt i, ikke også? Så beregner jeg mælkesyre ved T0. Og I ved godt, hvordan vi skal lave titreringen, ikke også? Så er I T1, T2 og så videre. Og så siger vi, så tager en beregning fra T1, ikke også? Og så siger vi, at vi har brugt 5 ml natriumhydroxid. Jeg skal lige spørge jer, hvor stor er en volume, hvor det der mælk og mælkesyre, eller mælk og yoghurt, de er blandet sammen i? For forsøgsvejledning. Ja. Jo, så altså, vi har en volume på 0,2 liter, ikke også? Hvor det der mælkesyre, det bliver produceret i. Ikke? Vi har brugt 5 ml natriumhydroxid, og hver gang vi titrerer, vi skal tage en lille mængde. Hvad er det, vi skulle tage? Hvad siger du, Mathias? Hver gang vi skal titrere, ikke også, så tager vi 20 ml
mælke og yoghurtblanding. Var det ikke det, vi gør? Eller sådan noget? Eller 10 ml, hvor meget er Det det? er jo alt efter, hvor... Nej, men lad os så se, at vi tog 10 ml, ikke også? Lad os så se, så har vi brugt 5 ml natriumhydroxid til titrering af 10 ml. Jeg kalder det kultur, ikke også? Hvorfor kan det ikke kultur? Det betyder, det er en blanding, hvor der er bakterier over. Ikke også? Okay. Er der nogen, der lige har et tip til, hvad er det, vi skal stille op med de der data? Så. Siden 10. Altså, vi er enige om, det er bare et eksempel, at hvis du for eksempel havde fundet frem til, at der skulle bruges 5 ml. Natriumhydroxid efter kvarters tid, så titrerer jeg 10 ml af det der, ikke også? Og så finder jeg ud af, at for at farven skifter, så skal jeg bruge 5 ml. Hvad skal jeg stille op med de tal? Det er faktisk den samme procedure, som vi har lavet i eddikesyre for eksempel. Ja. De der citroner, der går vi ind med formlen. Hvorfor noget? Vi benytter de der data, vi har fundet ud af. Altså mængden, vi har puttet i. Og I skal stille... Se et eller andet, du ved Ja, ser lige med hende, det ved I også. Ja, jo, Men det I også skal huske, det er, at I skal stille reaktionen op mellem mælkesyre og natriumhydroxid. Ja, for at finde ud af, hvordan det reagerer. Eller, Præcis. For at finde ud af forhold. jeg tror. Ikke også? Der går en molekyle base for hver eneste molekyle mælkesyre. Så bare en til en. Og ja, altså, hvis I tænker det efter, så kan I også godt gennemskue, hvorfor. Der er kun én eneste COOH, ikke også? Ligesom eddikesyre. I citronsyre var der 3, derfor går der 3 molekyler til. Ikke også? Fint. Hvis jeg har brugt 5 ml, 0,1 molær natriumhydroxid til titrere 10 ml, halløj. Den første ting, jeg skal gøre, det er find antal mol natriumhydroxid, som svarer til antal mol. Nu skriver jeg MS mælkesyre i opløsning. Hvordan er det, jeg finder det der tal nu? Så. Det er stoffen. Ja. Så skal du gå ind og finde hvad Der er ikke noget vægt. men Undskyld, men nej. vi finder ud af, hvad koncentrationen er. Vi ved, Ja. at natriumhydroxiden, den ved vi. Den har du. Ja. Ja. Og så ved vi, at så har du ja, det er C. Se, den kender vi. Hvad er det, vi kender af de her to tal? Hvad er det for en, vi skal finde? Hvad er det, vi vil kende? Volumen, det er det der 10 ml. Nej, 5 ml. 5 ml. Ja, 5 ml. Men det er fordi, lige før der er sådan et eksempel på det. Det skulle da bare isolere det der inde i stedet. 0,05 ml. 1, 2, 3. 5.000 del af en liter, ikke også? Det giver 0,0005 mol natriumhydroxid. Hvor mange mol syre var der så i den der blanding? Nikolaj. Det var det samme. Præcis. Det var ikke helt. Så koncentration af mælkesyre i det her tilfælde Stop. Det var lige med antal mål mælkesyre divideret volumen af mælk af det, som det er opløst i.
er lige med 0,05. Er der ikke et for meget 0 der? Her. Nej, det er ikke 0,01. Derunder, ja. Ja, undskyld. Ja, selvfølgelig godt. Ja, det er fordi, der er 10 ml i det. Ja, det er rigtigt. Det her det vil blive 0,005 molar. Ikke også? Så det er koncentration på Af mælkesyre på det her tidspunkt. Det var samme procedure, vi skal over og lave forsøget. Hvad? Det var det samme procedure, vi skal lave over ved forsøget. Ja, det er det, I skal. Ja. Altså, I skal beregne data, eller I skal samle data, og så skal I lave beregninger, så skal I beregne koncentration af mælkesyre på hvert tidspunkt. Så I skal bare benytte det, vi gjorde ligesom i citronsyren, men bare lidt. Præcis. Eller mælkesyre, hvor det er en til. Ja, jo. Præcis. Præcis det samme. Nu har I en data, ikke også? Og det her, det var T1, det giver, nu kalder vi det C1 af mælkesyre. T2, det vil give C2. Altså angiveligvis en større koncentration, måske. Ikke også? Så laver man en graf, hvor man sætter tid, og man sætter koncentration af mælkesyre. Inden I putter nogle bakterier i, altså nogle yoghurt, hvad tror I koncentrationen af mælkesyre er i ren sødmælk? Nikolaj? Og lave 0. 0. Ellers er der noget galt med mælken jo. Ja. Det er jo, når den hører. Så det starter jo herfra. Forventer I, at det stiger med det samme, eller hvad? Mathias? Vil det ikke være sådan meget, det er ekstremt lidt helt hen til der rent faktisk og så stiger den voldsomt? Ja, det burde det gøre, ja. Så i en rumtid, jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid, det kunne godt være, det er rigtig, rigtig lang tid, så ville I simpelthen ikke kunne måle mælkesyre. Fordi altså, en hvilken som helst kultur, altså befolkning, koloni af bakterier, der bliver sat i noget mælk, vil have en nølefase. De skal jo ligesom fremstille de enzymer, de skal pakke køkkendrej ud. Ikke også? Men når de så kan, så må de blive flere. Og i det øjeblik, de bliver flere, så bruger de også sukker. Så på et tidspunkt, der vil det der stige. Ikke også? Ja, så, hvis vi skulle dødsfasen der, så skal du først... temperaturen til at stige også, ikke? Nej. Du må ikke lave om på det. Med mindre at det formålet med det der forsøg, det er at fastslå en optimal temperatur ud af 2, ikke også? Så altså, du skal bare lave det uden at ændre. Ja, selvfølgelig. Og så skal du sammenligne, ikke også? For at nå dødsfasen, så skulle du have simpelthen så lang tid til rådighed, at de skal nå simpelthen at spise det der i et omfang, at miljøet bliver så surt, at de ikke kan klare det mere. Okay? Ja. Altså, spørgsmålet er, om de overhovedet når at komme i vækstfasen. Ikke også? Men I har 2 temperaturer, så vi må forvente, at I må have, hvis de kommer i vækstfasen, så må det være sådan, at den ene stejler mere end den anden. Fordi de har jo en temperatur, som de foretrækker at vokse op i. Og altså stuetemperatur, jamen der har I en temperatur på ca. 20, også de kan måle lufttemperatur, eller mælkens temperatur, inden I sætter bakterierne i, og antage, at det nogenlunde bliver det ikke også. Derimod, når de vokser op i varmeskab, så tror jeg godt, at de vokser hurtigere. Fordi de kan godt lide at vokse op i en temperatur på 37. Ikke også? Så. Skriv jeres kemiske reaktioner, når der I går i gang med det. Så lav en titrering, og husk, at den stofmængde, den antal molekyler af natriumhydroxid, som I bruger til at neutralisere det der lille mængde af mælkesyre, som I har derovre, er identisk med det antal mol mælkesyre, som der er i opløsning. Derfor, hvis I gerne vil måle koncentrationen af mælkesyre i jeres opløsning,
så skal I dividere det der tal, som I finder her, med den volumen på jeres prøve. Ja, så meget vi tager over i. Og der stod 10 ml. Ja. Okay? Hvad, Kit? Okay, de fjoller. Så jeg røg bagud, Ja. da jeg prøvede at skrive det ind. Og så kunne jeg ikke nå at følge med mere, og nu er jeg sådan kommet ned til den der udregning, du har med, og jeg kan ikke finde ud af, om du har hoppet rummen op og ned, eller om du har lavet den lige rigtigt. Altså, jeg er her, ikke også? Så jeg bruger bruger det der 0,005 liter. Ja, det her det er et antal mål base, som jeg har puttet derind for at neutralisere mælkesyren i opløsning. Ja. Godt. Det her, det svarer til det antal mål mælkesyre, som er opløst i den der lille opløsning på 10 ml. Jeg har taget 10 ml fra prøven, ikke også? Så laver titrering. Så her putter jeg så den volumen af min prøve. Her putter jeg det antal mål mælkesyre, som jeg formoder, der er derinde. Ja. Så finder jeg koncentrationen af mælkesyre på det her tidspunkt, som jeg har taget prøve. Det skal jeg putte i graf. Og jeg forventer, at på et eller andet tidspunkt, der må koncentrationen af mælkesyre blive større, fordi i takt med, at de vokser, så æder de sukker. Ikke også? Og jeg forventer også, at de ikke starter med at vokse med det samme, fordi mælkesukker, det er jo ikke bare sukker. Det er jo laktose, det består af glukose og fruktose, som er bundet sammen. Så de skal klippe det. Så har du en molekyle glukose og en molekyle fruktose. Så skal de også lave fruktose, altså frugtsukker, om til glukose, for at de skal kunne udnytte energi i det. Her står der glukose og ikke fruktose. De har en lidt forskellig struktur. Ikke også? Så der skal altså noget kemisk modifikation til. Så det skal de fabrikere, de enzymer. Så jeg kan godt forestille mig, at i starten, så vil mælkesyre ikke stige i koncentration. Men efter et stykke tid, når de så har pakket køkkengrej ud, så begynder de så at lave det der. Og i takt med, at de bliver flere, så må mængden af mælkesyre i kolonien i blanding stige efterhånden. Hvor hårdt? Jamen, det kommer an på temperaturen. Fordi hvis temperaturen er rigtig god til den, jamen, så går det stærkt. Men hvis temperaturen er måske koldere, så går det også langsommere. Så jeg kunne godt forestille mig, at det her ved 37 stejler noget mere, hvis I når den fase. Ikke også, Christian? Yes. Så. Find det antal mål natriumhydroxid, som I bruger ved titrering ved at gange koncentrationen af natriumhydroxid med den volumen natriumhydroxid, som I har aflæst. Tag det tal og divider det med volumen af jeres prøve, så finder I koncentrationen af mælkesyre. Put det der koncentration af mælkesyre i graf, alt efter hvad for et tidspunkt jeg har taget det i, og sammenligne vækstkurven mellem 37 grader og sluttemperatur. Den, hvor det stejler mest, er den temperatur, hvor de foretrækker. Okay?